På Syddansk Universitet, der har vi lavet sådan en lille simpel platform med en mikrocontroller på, som skal bruges til at delvist at lære om, hvordan computere hænger sammen, hvordan de fungerer, men også delvist at motivere skoleelever og gymnasieelever til at få interesse for ingeniørfaget og for naturvidenskab. Og det har vi gjort ved at lave sådan en lille printplade her, som vi kalder RoboCard. Og det består sådan set af to ting. For det første så får man printpladen her sammen med komponenter, så alle de komponenter, der skal til for at kunne bygge computeren og kunne programmere den fra sin egen PC eller Mac eller Linux arbejdsstation. Og for det andet så står der en hjemmeside her, www.robocard.dk. Og inde på den hjemmeside, der kan man finde alt dokumentation til den her på dansk. Selve projektet, det er ren open source, det vil sige, at man har fri adgang til alle tegningerne for printet, og man har fri adgang til at bruge det videre, både til kommercielle formål og til undervisningsformål. Og alt softwaren, der ligger inde på hjemmesiden, det er også frigivet under en MIT-licens, sådan at man kan bruge det til kommercielle formål osv. Og vi har forsøgt at lave så pædagogisk som muligt. Der er ikke nogen SMD-komponenter på printet. Alt kan håndlødes af en elev i 7. klasse, uanset hvor meget man ryster på hænderne. Det betyder også, at det er meget nemt at måle på det. Så hvis man skulle bruge det i undervisningen, så kan man simpelthen lade eleverne selv måle på det med f.eks. et oscilloskop eller voltmeter, alt efter hvilken øvelse man nu har lyst til at lave. Og det er faktisk også struktureret sådan lidt på printet, sådan at man kan sige, at den her del her, det er oscillatorkredsløbet til mikrocontrolleren. Den her del her, det er USB-kommunikationen til PC'en. Og så har vi i øvrigt sådan en lille udvidelsesport hernede, hvor vi er i fuld gang med at lave et Bluetooth-modul. Og en anden ting, det er, at på printet her, på den her side af printet, der er der et stort prototypeområde. Og der kan man lodde komponenter ind, som man har behov for at løse det projekt og den opgave, man nu gerne vil bruge printet til. Fordi de fleste andre print af den her type, der skal man til at lave et nyt print for at blive færdig, for ligesom at kunne lave den opgave, man gerne skulle. Men det er jo ikke altid, at elever de når så langt, hvis de skal til at lave nye print. Så vi har simpelthen opbygget prototypeområdet her, sådan at de kan lave næsten alt på selve printet her. Og hvis ikke det er fleksibelt nok, så passer det faktisk med, at man kan købe sådan nogle små breadboards, hedder det, hvor man kan stikke ledningsender og komponentben ned i. Og det vil sige, at man kan opbygge en lille forsøgsopstilling og prøve den af, inden man så ligesom siger, at nu er den god nok. Og så kan man så tage det her frem og begynde at lade det fast på printet i stedet for, sådan at det holder. Og prisen er ikke helt fastlagt endnu, men den er i hvert fald under 150 kr. Inklusiv komponenter. Og tanken er jo lidt, at i stedet for at skille det hele ad, når man er færdig med at lege med det, så lader man det være, som det er, så det stadigvæk virker, og så køber man et nyt lille kit, sådan at man ikke skal ødelægge de ting, man har bygget. Hvis man for eksempel synes, det er sjovt at lave en tyverialarm, som jeg eksempelvis har hjemme i huset bygget på de her, jamen så er det ikke sjovt, hvis det er så dyrt, så man skal til at adskille det igen, når man skal lave noget andet. Så man kan måske sige, at det er vores svar på Lego Mindstorm, og det virker jo fint sammen med Lego. Altså, den mikrocontroller, der sidder her på, det er sådan en meget standard mikrocontroller, der hedder en Atmega, fra et firma, der hedder AVR. Og den type, der passer her i, den hedder Atmega 88, og den kan man programmere enten i C, som er sådan et lidt hardcore programmeringssprog, men der findes også noget, et open source sprog, som hedder Arduino, hvor man kan hente udviklingsværktøjer til Windows, til Macintosh, til Linux, og bruge det, og det er sådan ret pædagogisk opbygget. Og selvom det her ikke er et Arduino-board, så understøtter det fuldstændig Arduino-programmeringen, så man kan så meget lidt komme i gang med at programmere det her. Og når man så skal overføre programmet, så sker det via den USB-port, som sidder her forinde. Så det kræver altså ikke nogen ekstra ting at programmere det. Det eneste er sådan set, at den controller, som sidder her, den skal lige første gang, man bruger den, skal den have lagt noget software ind via en programmeringsenhed. Men man kan eventuelt få fat i tiffene, hvor de har den her software lagt ind. Så det kræver et USB-kabel, og det kræver en loddekolb og lodden, og en tang til at klippe komponenterne til. Og ja, det kan man vel få for 150 kr. I Nyborg.